Hendes kongelige højhed, prinsesse Benedikte, var til stede, da lavene afholdt deres årlige opvisning torsdag aften, hvor skrædder, modister, guldsmed og bundmager viste deres smukke og unikke håndværk frem. Folketingets formand, Pia Kjærsgaard, var også blandt gæsterne og så frem til at se det gode håndværk. De fortjener hæder, fordi det er godt håndværk hele vejen igennem. Og det trænger vi virkelig til i Danmark. Rigtig godt håndværk, så jeg glæder mig meget til at se det. Margrethe Vestager, som tidligere har gæstet lavenes opvisning, lagde vægt på håndværkernes betydning og unikke evner. Jamen, det er ikke kun en del af en umistelig tradition og kultur. Det bærer også så meget fremtid i sig. Fordi det, de kan, og deres evne til at omsætte det i et helt moderne formsprog, det giver virkelig, virkelig meget til vores nutid. Både de ting, der er lige til at tage på, men også dem, der er super udfordrende. Copenhagen Studios bundmager Sofie Eriksen havde medbragt flere kreationer, som hun var glad for at se på catwalken. Jamen, det er helt fantastisk. Altså bare det, at de kommer ud af værkstedet og op på en scene med lys og makeup og modeller, altså det gør, at man ser stylen i en helt anden verden, end når du sidder og nørder med den inde i værkstedet.